Ja. Og man så var i besiddelse af hele verdens guldreserver, så kunne det ikke redde ham nu. Lille Thomas. Nej, ulovlig våbenbesiddelse, det er en alvorlig sag. Hvorfor er du så ond mod ham? Ond mod ham? Det er da ham, der ikke betaler sin leje. Ja, og gemmer våben. Hvorfor stikker du ham ikke bare en lussing, og så er det ude af verden? En lussing? Ja, altså sådan her. Ja, sådan. Hov, han må ikke slå. Hvad er det for noget sludder? Selvfølgelig må man da servere en lille kindhest. Nej, det må man altså have. Prøv at høre, hvad skulle man gøre op på tempelpladsen, når der står folk og sælger ting, som de ikke skal sælge, og står der, og så tager de hinanden, og jeg ved ikke hvad. En dad koster kun ikke. Så må man lige, så gør jeg det. Altså, det er jo simpelthen den mest nogen mennesker. Fuldstændig meningsløst. Selvfølgelig skal man slå langt. Prøv at høre, den kamel, den vil ikke bevæge sig ud af vejen. Selvfølgelig giver man den der sådan en klap bag. Sådan en som mig. En form for grov udnyttelse af os, der kommer fra andre steder. Det er det her med. Er vi der snart? Det skulle være her. Og du er sikker den her gang? Ja. Fantastisk. Jeg vandrer rundt i en ovn af en ørken med en spedalsk guide. Jeg er så træt. Jeg er tørstig. Jeg har så ør i hovedet, at jeg ser sol, måne og... Læg vel, hvis den skyer der. Lige stille. Gør som manden siger. Jeg har ikke noget mand. Læg så den pistol ned. Læg den nu ned, Balthasar. Nej. Det var da utroligt. Balthasar! Jeg kan ikke. Det er min nu. Nej, Balthasar. Det er jo en legetøjspistol. Det kan ikke passe. Det kan ikke være rigtigt. Der fulgte en seddel med, hvor der stod, det var en ægte pistol. Man kan altså bare sætte sædler på en pistol. Hvad var det lige, du sagde der? Må vi godt gå nu? Ja, stik I bare af. Hvordan kommer vi nu tilbage ud til den vej? Vi går. Men der er langt, Kasper. Og din stedsans. Jeg ved godt, jeg ikke altid er så god til at finde vej. Men det er også derfor, jeg har den her. Tog den med fra bilen? PMS'en. Lige præcis. Kør 42 kilometer. Det tager cirka en halv time at gå. Kom så. Wow. Hvad gør jeg så? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke prøvet det. Det skal jeg ikke lyde noget af. Men inden du gør noget, så vil jeg gerne lige have min røgelse igen. Hvad siger du? Røgelsen! Der tabte jeg lige det ene ben. Jeg har virkelig brug for at blive helbredt. Det var godt nok rart, at vi lige fik det varme tøj der af de folk, der lige kom forbi. Ja, godt nok også blevet koldt i vejret. Og alt det der hvide noget, der ligger her. Ja. Jeg tror snart, der kommer sådan en voldsom tåge, der lægger sig. Tåge? Kommer der ikke nogen tåge? Solen skinner. Jo, jeg kan fornemme, der kommer sådan en tåge. Voldsom tåge, der lægger sig, og så forsvinder den lige pludselig.
er vi der snart egentlig. Fortsæt 31 kilometer. Så er vi der lige om lidt. Tog du vandet med? Ja. Jeg fyldte den op hjemme hos Thomas. Det er altid som om, at vandet bare er meget renere her i fremtiden. Ja! Jeg vidste det! Jeg sagde det! Jeg sagde, at vi var havnet i fremtiden. Den stjerne der, den har været sådan en eller anden form for tids ting. Og så er vi havnet ind i den, og så er vi kommet hertil, sendt frem i tiden. Og så er vi på en eller anden måde Ankommer til destination. vi skulle være der nu, men nu er spørgsmålet så bare, hvor... I er virkelig de vise mænd? Ja, selvfølgelig er vi det. Hvad er der sket med dit hår? Hvorfor har I en tidsmaskine? En tid. Det er min tidsmaskine. Har Balthasar en fremtid som meteorolog? Hvem har givet dem det varme tøj? Og hvis tidsmaskine er det? Følg med i morgen. Jeg har hørt nogle farisæere stå deroppe ved templet og sige, at det ikke er i orden at slå. Det er fuldstændig meningsløst. Selvfølgelig skal man slå. Og hvis man nu har en stupid medhjælper, som Balthasar her, hvad gør man så? Man retter ham til. Man sætter jo ligesom bare ind for at afhøvle nogle kanter, og så bliver det hele meget, meget enklere. I sidder her i jeres bløde puder, på de her bløde stole, i jeres bløde senge. Læg jer nu på et gulv, og så prøv at mærke, hvordan det nu engang er at være i live. Lidt hårdhed har aldrig skadet nogen.